dag skal vi lære om forskellen på adjektiver og adverbier, og om hvorvidt der er ly eller ej på endelsen. Mange adverbier dannes ved, at der bliver sat ly på adjektivet, som er wonderful. Adjektiver lægger sig til substantiver og pronominer. 1, 2, 3, nu! Her er et eksempel på, hvordan et adjektiv lægger sig op til substantiv. Det her det er adjektiv, adorable. Her er substantiv, som er kat. Adorable beskriver substantivet kat. Det er også muligt, at adjektiver kan beskrive et pronomen. Her er adorable igen. Og frem for kat er der bare et typisk stedord. Adverbier ligger sig både til verbum, adjektiver, adverbier og helsætninger. Øverst har vi et eksempel, hvor et adverbium, hvilket er quickly, ligger sig op til verbum, som hvilket er running. På den måde beskriver graden af verbum. Her er et andet eksempel, bare hvor i stedet for at adverbium ligger sig op til verbum, så ligger adverbium sig op til et adjektiv og bestemmer graden af det. Her er der et eksempel, hvor incredibly, som er et biord, lægger sig op til et andet biord, som er nicely. Her har vi et eksempel, hvor at biordet luckily beskriver hele sætningen. Luckily, the cat did not drown. Når adjektiver, der slutter på y, bliver lavet om til adverbiumer med ly endelse, skal y laves om til i.